mig selv. Jeg kan høre Se, mig den selv. Oliver, det optager. Mathias, hvor skal du trykke på den øverste? Ikke tryk på noget som helst. Hvad for en skal jeg trykke på? Oliver, ikke tryk på noget, når jeg siger det. Skal du se, hvornår er jeg inde? Loading. Se, det er snart, når jeg er inde. Okay? Ja, okay? Ja. Sådan, nu kan du trykke på den. Nej, det kan jeg ikke. Nå. Bare vent lige lidt derinde. Nå, hej, folkens. Der skete lige en hurtig fejl, men det var på grund af, at jeg skulle lige hjælpe Oliver. Pap. Hej. Nu kan du Den her. Nu kommer jeg. Godt. Og prøv at se min maske. Og se Glæder lige mig. dems. Fucking me. What? Vi fede. Du er raptor. Og jeg sidder med en musemotte, der ligner en dame med baller. Hvad er det, det er Tryk på ready. Tryk på ready. Ready. Are you ready, friend? Are you ready? I'm having gun. I'm killing you. We killed the son of a bitch. Siger du der? Du har ikke trykket nu, der. Det er en anden, der... Prøv at trykke ready, og så ikke trykke ready igen. Den der, nu har jeg trykket red. Måske er det en af de andre. Sådan der. Ready. Ja, nu. Nå, Ready. lad os se, jeg skal ikke have 2 af de der. Jeg skal have sådan et lille gevær der. Og så skal jeg have en anden hånd. Mathias? Nå, det her. Ja. Du har en mikrofon som våben. Og jeg slår folk med money. Money time! Hvordan finder du? Hvordan kan du finde monies? Se. Nå, her. Mathias, hvordan får jeg den? Når du går ind i loadout, så trykker du på din mikrofon. Dobbeltklik på den. Og så tager du bare moneysen. Kør op. Se. Dobbeltklik. Dobbeltklik. Så der. Dobbelt. Du har ikke lagt den på. Op igen. Sådan der. Nu har jeg monies. Ready. Tryk ready. Så Ready. Yeah. Nu begynder vi. Nu skal jeg dræbe med money. Dræbe med Du money. holder E inde, så slår du med den. Men endelig gør, tryk på noget. Raptor. Hvad siger der? Sådan der. Kom ind. Jeg kommer ind lige om lidt. Jeg skal bare lige have den her taske, vi har glemt. Nu har jeg lootet. Jeg har lootet. Friends, I'm help you. Are you a little motherfucker? Yes, you are. Okay. Jeg dræbte slet ikke et mand. Har du 2 golden deagles? Ja. Og jeg har også en revolver.
så jeg har gevær. Ja, hvad så? Og jeg har en fed håndpistol. Og jeg har 10 skud til den. Jeg hopper op. Hey Mathias, der er spioner. Går du til? Det havde ikke undret mig. Indtil videre så har vi optaget 5 minutter og 26 sekunder. Og vi skal vente 212 sekunder. Hvorfor er du helt alene deroppe? Sådan jeg kan lege spion. Der kommer nogen, der skyder heroppe fra. Jeg ser lige. Ja, men du er ikke god nok. Kommer du ikke herop? Nej, Okay. for jeg står faktisk ved en maskine. Vi skal komme ind ad døren, så vi er i gang med at smadre. Help me! Den gik i stykker. Så laver jeg dem. Mathias? Jeg bygger. Er min hat ikke bare sej? Mathias? Mathias, prøv at kigge min revolver. Ja, den er godt nok grim. Åh! Hvordan lukker man sådan en ting? Mathias, Det ved jeg ikke. hvordan lukker du dig? Jeg ved det ikke. Hey Mathias! Money time. Øh. Hey, det er min. Money time. Løb tilbage. Mathias! Mathias, jeg hader den der plante der. Hvad for en knap skal man trykke på for at blive healet? Help me! Hey! Yeah! Du blev ikke helt op, jeg var næsen. Hvorfor er han gammel, det er ham der? Der fluer ikke ved mig. Kan jeg nogensinde spawn? Jeg er nødt til at vælge 1 minut og 6. Så nej. Hva? Jeg er død igen. Red ham! Mathias, posen! Den er faldet af i posen. Hold dog op. Hey Mathias, jeg kigger, hvordan det er herinde. Hvad for nogle trusler der er der? Mathias, jeg skal... Prøv lige at gå ind i væggen. Hallo, kunne man bare komme ind her? Og det der bare spil.
Oh no. Ti, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Så der er noget til. 1, 0. Spawning af Oliver. Du er nødt til at hjælpe os med at holde F inden, så åbner den. Nej, F. Hold F inden. Jeg skal holde E ind. Nej, F. I found monies. Ow! The guys is coming with us and kill us. That's what the... That's what the... Money. Money. Jeg fik en golden. Jeg fik en guldbar. Nu har jeg også fået en. Jeg blev skadet, Mathias. Og hvad så til det hele? Det gør jeg ikke. No. Jeg beskytter os. Okay, du beskytter mig. Sådan der. Oh, en pengebag. Okay, du beskytter mig lige. Jeg skal have nogle flere penge. Vi skal have flere penge. Hjælp, Mathias. Jeg skal gå hen til mig. No. Mathias, red mig. Oh no. Mathias. Jeg ved Jeg tror... Hjælp mig. Dræb dem, dræb dem. Jeg kan ikke skyde dem, skyd dem. Jeg stod igen. Det ved jeg godt. Du bliver lige af mig. En taske. Bare tryk på G. Nej, E. Hente de andre tasker. Mens du kigger på de andre tasker. Mens du kigger på de andre tasker. Okay, du hører ikke efter. Bare tryk E. Oliver. Jeg er lige i gang. Hey. Ja. Yes. Tryk E igen til de andre. Fuck. Hvor er det bad? Jeg gider ikke at hjælpe dig. Nej. Okay. Akkur, hvad er du med? Akkur, hvad er du med? Men Mathias, hvordan dukker I jer? Skal jeg tage de tasker her? Nej, du skal lige. Jo, tag en taske. Tag en taske. Og så følg efter mig. Nej, vi skal den her vej med. Eller? Kommer du? Vi skal ud og redde vores ven. Red mig. Tryk F, mens du kigger på mig. Nej.
gratis vand for fanden. Jeg er tørstig. Jeg døde. Tryk G over ved dem der. Tryk G, mens du kigger på dem. Nej, ikke. Åh! Nej! Jeg døde. Hey, smider man alt, hvad man har andet end sin våben, når man dør? Ja. Okay, jeg havde en rygsæk på ryggen, mens jeg var der. Ja, så faldt den ned på jorden. Ja. We got a bank here. Not a big branch, but I've learned that the vault is temporarily holding stacks of cash in transit. Foreign exchange notes. Anyway, you know how to do it. Your way. Sneak in silent or unleash hell. Either way, I got a little idea for how to lift the money out of there. You'll see what I mean. I think you'll like it. Hey Mathias, synes du bare, jeg skal have de her guldno? De her håndpistoler. Det er de der håndpistoler, jeg havde lige før. Det er dem, jeg har på. Mathias, jeg har fundet noget andet, jeg skal have på. Du må gerne tage den der rullegevær der. Det er den, jeg Tryk har ready. taget. Tryk ready. Ready. I'm ready. Ready. Yes. No ready. Tryk ready. No ready. Tryk nu ready. Tryk ready. Tryk så ready. Tryk så ready. Tryk så ready. Selvom jeg... No! Those is left the game. Tryk på den nederste. Men nu skal du så deltage i spil igen. Jeg skal bare lige finde en, vi kan spille. Mathias, var det sådan? De der pile Ja, mod hinanden, og så er kontrol? Eller alt? den lige ovenover kontrol. Og så... Skynd dig. Skynd dig. Skynd. Sådan. Yes. Hello. Hello. Start the game. What the fuck? Right? Sådan. Vi er allerede nået op på 18 minutter og 36 sekunder. Ready. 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 Åh nej, det er game, det er hard. Hvorfor tog du det? Der var kun et dødningehoved. Det lavede også til. Hey Mathias! Jeg har maske på. Nej. Jeg har maske på. Nej. Hej, jeg har maske på. Jeg er så fatter det. Jeg har maske på, ikke? Hej, jeg er kommet til den her bar. Du har bare din mobil. Er I klar til noget action? Du skal dræbe de uskyldige mennesker. Vi røver bare bank. Jeg gør sådan, at de stiller sig, ligger sig ned. Så skal du bare trykke F, når du kigger imod. Hey, jeg skal ud og danse. Houston, follow. Along the ground. On the ground, I'm killing you. Danser jeg ikke bare godt? I'm killing you. Stay still. This gun ain't a prop, you know. Hands up, head down. Boy. Jeg dræbte en af jeres venner. Bum, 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 bum. Follow. Jeg er Raccoon.
Mathias, hvor er du? Down on the ground. Mathias, prøv at kigge her. Nu er det tid til noget action. Jeg skal lave parkour. Mathias, prøv at kigge her. Jeg rapper. Rap. Kan I lide mit rap-musikositet? Hey, Mathias! Jeg skal nok på... Hey, jeg står lige og snakker. Det er min pige. Ikke jeres. Det er min pige. Du smadrede hende. Ej, nej. Hvordan kan hun overleve det? Wow, cool. No! Du skal ikke gemme dig. Hunger Game. Hunger Game. Lad os køre væk. No! Nej. Hvad var det, der skete? Godt. Hvordan kører man i den? Det ved jeg ikke. Den her kan lave headshot. Gunshot, mener jeg. Hey Mathias, vi kommer igennem forruden. Det tager for lang tid. Medic Det her går hurtigt. medic bag here. Det kan man ikke. What? Okay. Nå, så jeg havde et medlemskort. Okay, det vidste jeg ikke. Hvad mener du med Jeg havde et medlemskort. Ja! Nå, Der kom bare sådan noget, siden jeg troede, vi vandt. nej, Oliver, gå ud derfra. Hen til mig. Jeg har ikke købt noget at lave mad. Ja, men kom ind. Se, jeg har et medlemskort. Det vidste jeg slet ikke. Penge. Jeg går op. Du skal ikke tage den. Det er min. Kom selv. Okay. Har du taget de penge? Mathias! Herop! What? Mathias, skynd dig herop! Jeg kan ikke på grund af den dumme. Lyk. Gå din vej. Men Mathias, kommer du? Nu Mathias, kommer prøv jeg at op. komme herop og kigge på det der bord der. What? No. Mathias! Vinduet! Mathias, vinduet! Og hvad så? Jeg er ved at blive træt. Jeg skal have noget. Jeg blev fuld. I ved godt, at jeg bare kan kirke den op. Jeg gjorde sådan, at den ikke larmer mere. Game. No! Mathias!
Mathias, skal vi gå ned og wet? Nej. Hey Mathias, Jeg er faktisk ved at blive irriteret på det der. Au! No. Jeg vil sige, det begynder, Oliver, når vi er færdige med den her bane. Jeg vil gerne redde, men det kan jeg ikke på grund af den her. På grund af det her. Ja. Det er grund af den faktor. Tak. Jeg skal nok tage ham her. Og hvorfor er der en mus på skærmen, det mens man spiller? Hey Mathias herovre på den her. Kan man tage pengene? Ja, det kan man. You should feel good. I know I do. You did good back there. Take advantage of it now. Mathias, jeg vil have nogle penge. Oliver, vi får penge. Bonnie, follow. Sådan der, nu har jeg taget nogle. Ja. Hey Mathias. Kan man Hey Mathias, du skal have... ned for... Kan man ikke lukke ned for en del af den der wool ting? Hey Mathias, jeg ved hvad vi skal. Nu er det mist. Jeg vil have noget med. Nå. Jeg lader den lige, når jeg begynder. Vil I ikke lige komme ind til der, hvor bilen var, og redde mig? Bad. Han dræbte mig. Jeg har dræbt ham, der stod herovre. Godt. Hey Mathias, der er åben herovre. Nej. No. Jeg stikker af fra dig. Hvorfor? Er du bange, Buks? Skal lille farmand, skal lille Oliver hen til sin farmand. Ring i luften. Oliver. Hey Mathias, har du opdaget noget fedt med den her? Den her vildt fed. Prøv at kigge her. Mathias, det her er en springgun. Skuddene glænser ud over det hele. Nope. Nope. Kom så, vi skal løbe ud af den der dør. Der er jeg over. Ja, det er Mathias, jeg tror jeg har fundet ud af, hvor vi skal hen. Ja, der er jeg lige nu. Det er det, jeg siger. Sådan. Nå, vi skal have de bags, vi har fundet. Vi skal have taskerne. Mathias, jeg har taget den der lå her. Vi skal tage taskerne og bære dem ud i bilen. Ryan, okay, her. Du har fået dig. Okay, jeg bærer mig ikke nogen tasker. Oliver, hvorfor tog du ikke den taske, jeg har kastet til dig? Den ligger derude. Den gule. Jeg kan godt bare tage den blå der.
trykker du på E. Du skal trykke på E inde i bil, imens du kigger ind i bilen. Ja, sige ja. Jeg kunne ikke finde ud af at lægge den over igen. A job well done. Hvad? Og det var sidste bane. Nu stopper jeg optagelsen. Hey, først én ting. Kan du ikke sige slutter? Vi ses alle sammen. Og det var den episode af Payday. Den første episode af Payday. 2. Payday 2. Ja, og vi prøver på at vinde. Vi stopper ikke serien. Episoden før vi vinder. Vi har allerede vundet. Ja. Det er det. Hvem skal Hey! Hvad er et Kort! Jeg fandt et kort. Inden jeg slukker for den helt, så skal jeg finde ud af det. Jeg vælger det der kort. Jeg vælger det i midten. Jeg Hvad valgte. får du? Du fik en... Lad os se, hvorfor en... Jeg fik den i midten.